Hej hej, farverige Facebook-strikkevenner. I dag er jeg live med den sidste af mine seks modeller fra min aller nyeste bog, og vi har sendt de første rigtig mange afsted i dag. Det har været fantastisk. Vi har sendt afsted af to omgange, og vi endte med at aflevere så mange op ved bageren, fordi vi afleverer dag, og jeg afleverer med min lokale bager, at hun sagde bare, jeg kan ikke nå at scanne dem alle sammen. Kør du bare, så scanner jeg dem løbende. Og vi modtager jo stadigvæk sådan nogle små sms'er med, at nu er den her kørt ind. Så jeg ved, I sidder også derude og modtager sms'er. Og jeg vil sige, at min bagerdame, hun arbejder så hurtigt, hun kan. Og ja, jeg købte også noget. Det skal man jo. Når man indleverer noget ved en bager, så skal man købe noget. Det er en regel. Velkommen til. Jeg kan se, der allerede er et par stykker, der er kommet med på. Jeg vil lige hurtigt lige gennemgå de første fem modeller, og så går vi jo i dybden med den sjette. Og hvis man har nogle spørgsmål til bogen, så er man jo hjertelig velkommen til at spørge. Allerførst så vil jeg sige, at det er jo stadigvæk spejlvendt, så jeg skal sådan ligesom hjælpe mig til det hele. Den helt store inspiration, det er jo min datter Leia, og jeg skrev bogen og begyndte at skrive på den. Hej Anita, tak for din bestilling. Hvad hedder det? Jeg begyndte at skrive på den, da jeg fandt ud af, at jeg var gravid med Leia. Og da jeg fandt ud af det, der vidste jeg ikke, om det blev en dreng eller en pige. Og det er sådan, at flere og flere af modellerne, de kom til at betyde rigtig meget under designprocessen. Så efter ret kort tid, så fandt jeg ud af, at jeg synes, at modellerne de skulle opkaldes efter familiemedlemmer. Og Leias fineste kjole, det er den første. Og den har vi her. Den er jo selvfølgelig opkaldt efter Leia. Så hej Birgitte, og tusind tak for din bestilling. Det er skønt med alle jer, der har bestilt. Og vi har også haft lidt problemer i shoppen. Det viser sig, at der er alt sådan noget med MobilePay. Det vidste vi slet ikke, at det er jo kun den slags betalinger, som vores shop er sat op til, eller sådan et eller andet, som den vil tage imod, så også med MobilePay. Så det var sådan noget virkelig besværligt, men vi er ved at finde ud af det. Så ja, Mikkel, den er i hvert fald også sendt afsted i dag. Så var det Karls hverdagsshorts. Det var jo de næste, som jeg sendte afsted. Og de er opkaldt efter min farfar. Så de kom ikke til at hedde Karl Christian, for det hed han jo, fordi det synes jeg blev utrolig langt. Men de hedder så Karls hverdagsshorts. Og han staves også med C, men jeg synes bare, det var pænere med K. Sådan der. Og så, hvad hedder det? Hvad siger du? Mikkel, har du allerede fået den fysiske bog? Det er kun e-bogen, du har fået nu, ikke? Du har ikke fået den fysiske endnu, fordi så er de eddermimme hurtige. Så ja, så er der Edel og Eriks sparkebukser. Og det er jo fordi, den er næsten meget unisex. Så kom den til at hedde to navne, fordi der kun er seks opskrifter i. Og pludselig, så vil jeg jo gerne have rigtig mange navne i spil. Edel og Erik, det er min højt elskede mormor og morfar. Velkommen til alle jer, der ser med. Rigtig mange, der siger hej nu. Så er der Noahs fineste vest. Og det er jo så vesten, som der er inspireret af kjolen. Og da, mens jeg lavede designsene, der vidste jeg jo ikke helt, om Leia var en lille Leia, eller om hun var en lille Noah. Så derfor. Så. Og så var det i går, at vi havde præsentationen af Carlas sommerdragt, hvor jeg også gav nogle vasketips, generelle vasketips. Så hvis man går tilbage, så kan man se de gamle videoer, når vi er færdige her. De ligger jo på, her på Facebook-siden. Man går bare ind og klikker på video, hvis man vil se dem. Den er opkaldt efter Michaels farmor. Og så kommer vi til den sidste model her i bogen. Jytte og Elias fineste trøje, og den er opkaldt efter Michaels mor og far. Og Michaels mor, hun er jo ligesom min mor også død. Hvad hedder det? Nå Mikkel, du fik en sms om, at den var sendt afsted. Og det var godt. Ja, hej Jette, jeg sender nemlig live, og det er længe siden. Det ved jeg, det savner du. Sådan der. Så, yes. Og det her, det er jo en super god trøje. Og man kunne godt sådan først tænke sådan lidt, jamen, det er da bare en bluse. Det er det ikke. Det er faktisk en cardigan med lukning i nakken, og bare kun en lukning. Det er sådan en, man bare lige tager udenover, når man skal ud og trille en tur i barnevognen, eller hvis det lige er lidt køligt. Og den er jo inspireret af mormors gave til den lille ny fra Alt for damernes strikkebog sæson 1958 til 1969. Den er meget retro.
Jeg skal næsten se billedet her på bagsiden. Prøv nu lige at se. Er han ikke fantastisk? Så, og den blev nemlig bundet i nakken, og så tænkte jeg, jeg vil ikke have sløjfe i nakken. Jeg synes, det bliver for meget med alt det der sløjfeværk. Så jeg har valgt at sætte sådan en lille hægte i. Og man kan jo enten sætte en hægte i, eller man kan sætte en knap i, så, eller jamen, hvad man har lyst til. Og jeg har også syet sådan et lille bånd inde i, for at sy hægten fast. Det er dybest set ikke nødvendigt, men jeg synes, det var sådan en meget, meget fin lille detalje. Og i lang tid, så gik jeg og tænkte, kan jeg vide, hvorfor de indtaget har lavet det der design, så det knappede i nakken. Jeg kan enormt godt lide det, og jeg har også valgt at gøre det, men jeg havde ikke tænkt på det funktionelle i det, indtil at jeg får, da det begyndte at blive koldt, gav Leia den cardigan på, som jeg har strikket til hende med knapper i hernede foran. Ungen, hun æder dem. Hun æder simpelthen de der knapper her. Og man skal lige holde øje, om de er på alle sammen nu, når man kommer tilbage, eller så må man jo håbe på, at de glider godt igennem. Og det er sådan nogle knapper, som jeg har taget ud af min mormors gamle sweater, så det er sådan nogle tindknapper, så jeg tænker, at det er nok ikke så sundt. Der er jeg lige ved at bytte knapperne ud på den, fordi det tænker jeg, det er bare no go. Så, men så kan man så tænke på, at det er jo virkelig genialt så med de her knap, eller med knapning bag i. Og nu hvor jeg har valgt at knappe den kun heroppe i nakken, og den så står åben hernede bagpå, sådan, så man ikke sveder på ryggen, når man sidder der i autostolen, eller hvornår man nu har den på. Man kunne også bare køre båndet hele vejen ned her, i stedet for at køre det i halsen, og så sætte trykknapper i. Det kunne man sagtens. Så jeg mangler også at præsentere i forhold til, hvad de er strikket i, for jeg har jo, igen så har jeg strikket op i tre garner, for ligesom at kan gøre levetiden på den her længere, sådan, så det både kan være anvendeligt for efterår og vinter. Igen så vil jeg sige, at den her det er nok ikke så meget sommer, medmindre det er fordi, man er ude sådan sommeraften, når man gerne lige vil have lidt at tage henover. Og så vil jeg anbefale, så har jeg, og de hedder altså altid noget mærkeligt noget for Onion, nummer 3, Organic Wool and Nettles fra Onion. Og Onion, det er et dansk mærke. Så det er simpelthen uld og nællefiber, den her, den er lavet af. Og farven, den er mega lækker. Farven er ikke så tydelig nu, for jeg er gået på live, men jeg har lavet mig fortælle, at det er bedre at gå på live om aftenen end i dagstimerne. Der er nogen, de bliver forstyrret af sådan noget fast arbejde. Det har de glæde over. Så, men hvis man gerne vil se de helt rigtige farver, så man bare lige går op og klikke på linket ovenover videoen. Efterfølgende selvfølgelig. Fordi der er billeder, sådan, så man kan gå ind og se. Og det her det er den mindste af dem. Og det er jo også den mindste, at skønne, skønne Huxi, han har på her, er han ikke bare for lækker? Jeg synes, han er vildt lækker. Så ja, hov, jeg skal lige blive på siden, for at kan huske, hvad garnet nøjagtigt hedder. Det synes jeg er rigtig lækkert, og det er jo faktisk også det garn, som der er flere, der har sagt, man godt kan strikke strømper i, fordi det der nællefiber, det skulle være helt eminent. Så er der den orange her, og den er strikket i mini-stærk fra du store alpaka. Og det er alpaka, og så med en lille smule nylon i. Det er i virkeligheden et strømpe, alpaka strømpegarn, men også super, super godt til børnetøj. Og nu ved jeg ikke, om den her den er lidt shiny. Vi tager den næste her. Den er lavet i lærke fra du store, nej, fra dalegarn. I sådan en lækker, lækker blå hejpige. Ja, det er fedt at finde ud af lige billeder, ikke? Jamen, Line Falk, fotografen, hun er simpelthen så god, og de der unger der, de var bare helt fantastisk. Det her, det er sådan et ribmønster. Prøv lige at se, hvor fedt det er. Det er bare ret og vrang, og så gør man lige lidt, selvfølgelig. Men er det ikke bare vildt lækkert? Og så er det super, super elastisk, og det passer jo rigtig godt sammen med den her ret rille kant herop. Og jeg får det så til at holde igen herop i halsen, både med min aflukning, men også ved at sætte sådan et bånd i. Og det er bare et helt almindeligt bånd, jeg har købt. De fleste af dem har jeg købt i patchworkbutikker, fordi de har altid nogle federe bånd. Men lige præcis det her, det er bare for stof og stil. Og så har jeg bare syet det i med kastesting, og man kan sy det i med hvilken som helst sting, man har lyst til. Så det er ikke det, der spiller den største rolle, hvordan man syr det i. Så det var de tre typer garn. Og alpakaen her, det er den, der er bedst til vinter. Lærke, det er sådan merino og bomuld. Den vil jeg sige, den er god til sådan
sen efterår, tidlig forår. Nej, jo. Og så er der denne her i det her uld og nælle. Den tænker jeg, den er god sådan lige der i overgangen, hvor det stadigvæk er en lille bitte smule lunt. Og så bare lige man kan trække den ud over, når det bliver lidt køligt om aftenen. Og prøv at se, den har ligesom også en lille smule shine. Og her der giver det her sig altså også bare rigtig flot, det her mønster her. Super let mønster at lære at huske. Og alle indtagningerne til bærestyk, de ligger heroppe i halsen. Det der lige kan være lidt tricky, det er når man skal have sat ærmerne til. For I kan se, at hernede hvor ærmerne er sat til, der fortsætter mønstret op. To af mine teststrikkere, de valgte, eller jeg havde i min første opskrift ikke fået det skrevet tydeligt nok, det indrømmer jeg, men det er blevet bedre, det er rettet til. Men de startede simpelthen deres retriller hernede, og det er lige så fint, som at de er startet lidt oppe. Så det kan man gøre, som man har lyst til, fordi at det med at strikke selv, det gør jo også, at man selv kan tage nogle aktive valg og sige, jamen jeg vil gøre det sådan her, det her det driller mig lidt, jeg vil gøre det sådan her, eller jeg bryder mig ikke om, den har et stykke her med noget andet mønster. Det er nu let nok, og der er også beskrevet præcis, hvordan du skal gøre. Og det er et let mønster at strikke. Men hvis man nu aldrig har strikket noget før, hvor man sætter ærmer til, så kan man godt blive meget sådan, åh, har jeg det højre ærme, har jeg det venstre ærme? Og ja, jeg ved nemlig, at der er en del ret nye strikkere, der har købt den her. Fordi der jo lige netop er de her teknikvideoer med til, og at hver størrelse er inddelt. Når man har købt en trykte bog, så får man også e-bogen. Og i e-bogen, der er de inddelsen, så det er, at man kan gå ind og sige, jeg vil bare strikke størrelse 3-6 måneder, og så forsvinder alle de andre tal. Så det synes jeg selv er ret genialt. Og så vil jeg lige sige tusind tak til alle jer, der har skrevet, alle jer, der allerede har modtaget e-bogen. Det er nogle rigtig fine rosende ord, I skriver, og dem er jeg rigtig glad for. Så de varmer. Og opskriften, det er ligesom alle de andre. 0-3 måneder, 3-6 måneder, 6-9 måneder, 9-12 måneder, 12-18 måneder og 18-24 måneder. Så der er rigtig mange størrelser, størrelse 0-2 år. Så der er, mange af dem har de samme tal i omkredsen, men så har de nogle forskellige tal i længden. Og det er jo rigtig godt at vide. Og her forrest i bogen, der har jeg også beskrevet i forhold til størrelserne, hvilken centilong det er, der passer til de forskellige måneder. Fordi at Leia, hun er 15, næsten 16 måneder, og hun er den yngste i dagplejen, men hun er den anden højeste. Det har hun ikke efter mig, dem der har set mig live, og Michael han er heller ikke særlig høj som. Jeg tænker ikke, jeg ved, hvor det kommer fra. Men Michaels mor var rigtig høj, og jeg har også nogle høje i min familie, så ja, hun bliver højere end os. Tror vi. Så, men altså det der med, man kan ikke altid gå hen og se på månederne, så derfor så har jeg skrevet de her centilong i. Og centilong, det er jo simpelthen bare, hvor lang man er. Det er det, der hedder centilong. Er der nogen yderligere spørgsmål i forhold til bogen her, så svarer jeg gerne på det, eller i forhold til noget med at bytte garn ud, eller et eller andet. Og så vil jeg sige tak for i dag lige om lidt, og sige, at det her det var præsentationen af alle 6 modeller. Hvis man har lyst til at se dem enkeltvis, hvis man bare lige har tunet ind på den her, og tænker, jeg vil også gerne lige se lidt mere i dybden med de andre modeller, så ligger videoerne herinde på Facebook. Man går bare ind og trykker på videoer, så ligger de der, så står der, hvad de hedder, de forskellige. Og hvis man har lyst til at se billeder af modellerne i de farveægte farver, så kan man klikke på linket ovenover, så kommer man ind på produktsiden, hvor man kan bladre alle billederne igennem, og man kan prøve demo af e-bogen for at se, hvordan den virker, og man, ja, man kan se sådan en velkomstvideo med mig, hvor jeg oven i købet har gjort mig lidt kønnere end i dag. I dag der var det et hurtigt hårlistik. Jeg har jo sendt bøger ud, jeg har pakket til den store guldmedalje, og har næsten ikke sovet i nat, fordi det var bare den der, bøgerne skulle have kommet i lørdags, ikke? I forhold til, hvordan vi havde forstået det fra trykkeriet, og der så ikke kom noget lørdag. Og da jeg så kørte ud og afleverede Leia i morges, der var heller ikke lige kommet noget. Men jeg har simpelthen ligget vågen det meste af natten, for jeg bare tænkte, hvad nu hvis de her bøger ikke kommer? Alle dem, der har bestilt, vi har lovet, vi sender ud mandag. Men det lykkes, og de kom om formiddagen, og det er gået rigtig godt. Det er bare den stakkels bagerdame, der skal scanne en masse pakker. Så tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, at alle jer, der sidder der allerede, har fået farverig babystrik, at I er rigtig glade for den.
Og jeg er der ikke har den endnu, I må jo ind og købe den. Den koster 69 kroner som e-bog og 79 kroner som trykbog. Og som altid, tusind tak, fordi du deler den her video her, eller fortæller andre om mine bøger. Det er rigtig, rigtig stor hjælp. Det er den måde, det kan nå frem i verden på. Tak for, at du så med. Vi ses. Hej.